Ej, det her sted bryder jeg mig ikke sådan mega meget om. Ej, det her, det kan jeg ikke lide. Ej, det her, det bryder jeg mig ikke om. Det er ikke lige mig. Wow. Det er sindssygt. Det er ret sindssygt, det her. Lad nu lige... Lad være. Ej, lad nu lige være, mand. Ej. Lad det være. Lad være. Lad det være. Hej venner. Hej venner og veninder. Det er nummer 1. Jeg tror lige jeg begynder at danse lidt. Jeg danser. Det er godt det her. Det er rigtig godt. Det går faktisk rigtig godt det her. Hvad mener du? Tallet er 1. Det er 1. Altid 1. Yeah! Jeg blev nødt til at lave mit kald. Nej. Nej. Ej, hvor er det cute. Det er cute. Det er rigtig cute, det der. Altså. Ej, det her det er mit valg. Det her det gør jeg. Det her det tager jeg. Jeg har altid drømt om at være her. Det er rigtig godt at være her. Det er dejligt. Det får helt sommerfugle i maven. Så dejligt det er at være her. Hvor jeg er. Det er rigtig dejligt. Jeg har fået nok. Nu gider jeg ikke mere. Det er nok.